Det var i 1931, at C.F. Møller sammen med Kai Fisker og Poul Stemann udformede det projekt, som vandt arkitektkonkurrencen om et universitet i Aarhus. Konkurrencetegningerne til universitetet viste et meget Bauhaus-inspireret projekt. Den første bygning stod klar i 1933 og er senere blevet betegnet som datidens mest moderne og provokerende bygning. Kong Christian den 10. var ikke specielt begejstret for den første bygning. Det lod han C.F. Møller vide ved indvielsen i 1933. Her fortæller C.F. Møller. Og han var slet ikke tilfreds med husets udseende. Det var der måske ikke noget at sige til. Og majestæten sluttede med at sige, unge mand, se på de danske herregårde. Da universitetet skulle have en ny hovedbygning, blev C.F. Møller opfordret til at søge inspiration i Mussolinis nye universitet i Rom. Men Møller var ikke begejstret for denne fascistiske arkitektur. Hovedbygningen fik dog et festligt præg med mønstermur, buer og en sekskantet aflag samt en solgård med svungen ydermur. Der var, som C.F. Møller selv sagde, tale om en blanding af romantik og snusfornuft. Inden hovedbygningen stod færdig, kom Royal Air Force-angrebet på Gestapos hovedkvarter i kollegierne, hvor hovedbygningen også blev ramt, og hvor C.F. Møller blev begravet under ruinerne, men mirakuløst blev reddet ud og overlevede. Kulturministeriet udvalgte i 2006 Aarhus Universitets bygninger som et af Danmarks 12 arkitektoniske mesterværker, og gav det blandt andet følgende ord med på vejen. Arkitekturen er moderne, umiddelbart antimonumental, som en organisk fortolkning af den åbne campus midt i byen, og som et markant og robust vidnesbyrd om, hvor smukt og humant en større struktur i en bymæssig sammenhæng kan udvikles i mere end 70 år. Har du gode minder fra din tid på AU? Del dine billeder med os på Facebook eller Instagram.